Velkommen til Bøger på Øen på Øens TV. Vi fortsætter i dag snakken om den her nye bog, der er udkommet, som handler om de bornholmske husmænd. Og jeg har forfatteren, historiker Finn Kjærulf Hansen i studiet igen. Yep. Fordi der er så meget at snakke om i dit store værk her. Så vi blev slet ikke hverken helt eller halvt færdige sidste gang. Og vi fik også lige vendt, at du har arbejdet på den et par år, og du har selv en baggrund. Dine bedsteforældre var husmænd her på Nordbornholm. Nej, det er snart Vestbornholm. Ja, okay. Ny Lars Sov. Ny Lars, ja, det er jo vist. Ja, skal vi lige have styr på geografien. Ja. Altså, jeg er døbt i Ny Lars Kirke. Ja. Så du er døbt i en rundkirke. Ja. Og det er så sådan en interesse, du har beskæftiget dig med, efter du flyttede tilbage til Bornholm her. Ja. Fordi du er jo du er historiker for Københavns Universitet, men har så været i mange år på det, der hedder CBS nu, som var Handelshøjskolen. Ja. Men hvad var det, du lavede der mest? Det var mest administrativt arbejde. Ja. Altså, jeg tilknyttet rektorsekretariat. Jeg arbejdede meget med kommunikation. Ja. Og så arbejder jeg meget med talentpleje, samarbejde med erhvervslivet, altså sponsorering og aktiviteter på CBS, som erhvervslivet betalte. Ja. Og med at haft med meget med at hjælpe de dygtige studerende med at finde yderligere uddannelsesmuligheder i ind- og udland. Meget, meget privilegeret, meget spændende, med at sige. Ja, meget, meget spændende. Ja. Det er utroligt at have lov til at være sammen med så mange dygtige mennesker. Ja. Altså, det bliver man helt høj af. Ja. Og nu har du så sådan, hvad hedder det, med til at restituere husmændene, eller avlsbrugerne, som vi talte om, de også hedder, som jo sådan bliver regnet for noget mindre end bønderne, de gårdejerne, der... Men, jeg tror faktisk, de stod lavest i hierarkiet. Ja. Altså, de kan selvfølgelig skændes med fiskerne, men de synes, der stod lavest i hierarkiet, men vi er dernede. Ja. Men hvem forestiller du egentlig skal læse sådan en bog her om de bornholmske husmænd? Ja. Altså, man kan jo have drømme om, hvem man synes, der skulle læse den, eller burde læse den. Ja. Altså, jeg håber, at de fleste, der var husmænd, der er jo stadig nogle af dem, der lever i hvert fald, og deres efterkommere, børn og børnebørn, jeg vil have glæde af at læse den. Men jeg håber jo også, at andre befolkningsgrupper, der har lyst til at beskæftige sig med, hvordan forholdene var, for ikke så forfærdelig mange år siden, har lyst til at gå i gang med den bog. Det er altså folk, der har en helt anden baggrund. Ja. Måske nogle helt andre uddannelser, også bor i byerne, for at se, hvordan i en verden kunne det være, at sådan en befolkningsgruppe kunne få, hvad skal man sige, sådan en stor indflydelse på øens udvikling gennem den periode, vi har talt om her, fra cirka år 1900 til 1950. Hvordan kunne det lade sig gøre? Ja. Og så faktisk næsten forsvinde som gruppe. Ja. Det må man sige. Ja. Altså, det gik stærkt fra 1970 af. Altså man kan sige, på Bornholm, det taler vi jo meget om, der er vi ofte 10 år senere med mange ting. Og hvis man også kigger på udviklingen i det øvrige land, der har jeg selvfølgelig gjort, jeg har læst sindssygt meget om husmandsbevægelsen også i det øvrige land. Der kan man jo se, at der begynder det jo sådan set at ske nogle ting allerede efter krigen. Lige omkring 1950 går det også stærkt over. Men når vi så når i 60'erne op mod 70 her, så kan man jo også se på medlemslisterne, som jeg har med i statistik og sådan noget, så går det bare én vej, og det er nedad med det hele. Og det er medlemslisterne i husmandsforeningerne, du taler om. Og her kan man jo sige, at det er jo noget, som også er formændene for de samvirkende danske husmandsforeninger, altid nævner, når de holder festtaler herover, at organisationsprocenten på Bornholm er højere, meget højere end i det øvrige land. Ja. Og bliver holdt ved længere. Ja, de bliver holdt simpelthen, og det er altså... Jeg kunne også mærke hos mine bedsteforældre, at husmandsforeningen betød rigtig meget deres dagligdag. Det var ikke kun fordi, at de var så heldige, at faktisk deres nabo var formand for de samvirkende bornholmske husmandsforeninger i den periode, hvor jeg kom ud hos mine bedsteforældre. Det var Anker Pedersen nede i Paradishus. Og min morfar kunne altid gå ned og spørge ham om det ene og det andet. Man kunne jo altid få et godt råd osv. Men socialt set betød det også meget. Fordi husmandsforeningen holdt jo mange fest og andre sociale aktiviteter. Ikke? Der var markvandringer, der var det ene. Ja, det er det brug der. Ja. Når du lige nævner Paradishuset. Ja. Det er Paradishuset, ja. Det er jo i dag så en løsgård, som en, han bor over, faktisk ham, der ejer den ene, der hedder Per Vistisen, som jeg faktisk kender her. Ja.
Ja, fordi det er jo skæbnen. Altså, der er nogen, der har lidt en værre skæbne og blevet simpelthen revet ned eller forladt. Fuldkommen forsvundet, ja. Men der er også en del, der er så blevet overtaget af gode mennesker, der har sat dem i stand og bruger. Ja. Og der er jo ikke bopælspligt på. Nej. Så der er jo også en del overfra, nej, der køber små husmandssteder, ikke? Jamen, det er der, men, og det er jo, altså, det er jo netop med Anker Pedersen, der jo boede det, og hans kone Gerda, de boede det hus i 25 år, deres børn jo voksede op der. Ja. Han flyttede, eller de flyttede så i 78 til Persker, fordi de så købte hans gamle forældrehusmandssted, Dalsbakke. Ja. Ja. Og det havde han jo drømt om, også fordi altså, han blev ældre, han kunne jo ikke magte det der bestyrelsearbejde, han var formand fra 1961 til 78, og havde jo mange andre bestyrelsesben i den sammenhæng. Ja. Så han måtte jo ligesom takle ned, og så var det så, at de flyttede sig til et lidt mindre sted dernede, hvor han jo så faktisk gik ud af det aktive bestyrelsesarbejde i forbindelse med husmandsarbejde. Ja, fordi som vi også talte om i sidste udsendelse, så er der jo, så kommer du vidt omkring og fortæller også om dine egne erindringer fra da du var barn, ja, og var hos din mormor og morfar. Og så kommer vi også rundt om hele andelsbevægelsen, og der er jo faktisk, jeg er faktisk overrasket over, fordi der er nogle ting, vi alle sammen kender, men der er jo så også nogle områder, som jeg ikke sådan nødvendigvis har tænkt på. Ja. Og du indkredser, hvad det egentlig, for der kan jo være mange definitioner af sådan en, husmand, ikke? Ja. Men, og der var sikkert også en del fordomme, der synes jeg, du har sådan lidt en sjov, du refererer til en tillidsmand fra Rabækkeværket, ja, som engang sagde til dig, ja, det var i 62. En husmand, det er en urentabel og usolidarisk småbonde, der kræver alt for høje priser for sine varer, og i øvrigt ikke har nogen arbejderklassebevidsthed. Altid stemmer på Venstre eller de radikale. Og dertil kommer han af religiøs afholdsmand og tilhænger af jordrenteprincippet. Bum. Ja. Ja, det er tillidsmænds sprog, kan du næsten høre. Og man var jo lidt overrasket som 8-årig knæk, når man kom til børnefødsdag hos hans søn der. Ja. Han spurgte os lidt om vores baggrund og den slags ting, ikke? Og der fortalte jeg lidt om, at min morfar og mormor, de var altså husmænd ikke så langt væk, faktisk fra den pågældende vej, det var Kanegårdsvej. Ja. Ikke? Altså, og så fik jeg lige den smør, den havde jeg aldrig glemt, kan du høre. Jeg tænkte også, hvis det kun var 8 år, så er det meget godt husket, at... Ja, men der er jo vist ting, som voksne har sagt til en som barn, man aldrig nogensinde glemmer. Det brændte lige min bevidsthed, så jeg kan sige, det er ordret citeret, og han sagde det endda på jysk. Ja, okay. men det der med, at de er usolidariske, altså man kan sige, at de var vel solidariske med hinanden, i og med at de fik så stor indflydelse på de der andelsforetagende, ikke? Det er rigtigt. De var meget solidariske med hinanden, men det man jo altid skændes om, det er jo netop priserne, for eksempel, ikke? På landbrugsvarer, den slags ting. Der kan man sige, at arbejderne havde jo selvfølgelig det bedste med, at fødevarepriser var så lave som overhovedet muligt. Ja. Og så var der selvfølgelig det med, at det har jo noget med det radikale venstre at gøre. Selvfølgelig samarbejder Socialdemokraterne og det radikale venstre rigtig meget i det 20. århundrede, altså gennem hele 1900-tallet. Der var nogle perioder, de ikke gjorde det, men ellers så gjorde de det. Men der skal også se i det sammenhæng med, at vi lige havde haft en strejke. Og det var den der berømte strejke også, hvor man jo så nogen, der hældte mælk ud på mødingen. Nå, ja. Der havde været nogle overenskomstforhandlinger, og så havde den daværende statsminister, som Viggo Kampmann, han havde så lovet bønderne et eller andet, som han vist ikke havde fortalt til den øvrige regering, så vidt jeg har undersøgt i hvert fald. Og det medførte selvfølgelig så, at så skulle pludselig bønderne have nogle tilskud. Og det var faktisk på så dengang, temmelig meget højt beløb, det var bare 150-200 millioner, det var rigtig meget der i 61-62. Og det gik jo så fra noget andet, og det mente han helt sikkert, at det gik fra arbejderklassen på en eller anden måde. Ja. Derfor mener han det der med, at de var usolidariske. Ja. Øvrigt var han jo et selv afholdsmand, det vil jeg så lige sige, det der med, han har fat i med det her afholdsfolk. Ja. Men det behøvede heller ikke at være nødvendigvis at være en negativ... Altså, var det meget almindeligt, at husmændene, at de var med i afholdsforeninger? Det synes jeg ikke var så almindeligt, som altså, i nogle sogne var de, fordi man var det i sogne. Det, altså, der er i hvert fald sogne, som jeg husker, som olsker og poulsker. Der har jeg i hvert fald fået at vide af nogen, at der var temmelig mange afholdsfolk.
Men det var ofte også dem, der var missionske, de var også os og afholdsfolk. Det hang tit sammen. Det hang måske mere sammen end klasserne. Men man, som jeg også skriver et eksempel der med min egen erindring omkring det der at være på tærskeværket. Når vi var ude, når jeg også var med mine bedsteforældre ude hos andre husmænd, også husmænd, de kendte, så man sig altid omkring, hvad der blev serveret, og, om der, og hvad folk de drak. Ja. Om der var noget, der var spiritus i eller ej. Altså det var bare noget, der havde man bare lige, hvad hedder det, et øje på hver en finger, inden at man selv gjorde noget. Ja. Man kiggede så simpelthen over skulderen. Ja. Men det har vel også været et økonomisk spørgsmål. Altså, der har vel været så lidt at gøre godt med, så der var jo heller ikke så... Nej, det der at få bayersk øl på flaske, det var meget fint. Ja. Det kan jeg godt sige. Ja. Men helt til 1962 kan jeg huske, at Margrethe Kuffer på Langsgaard, som jo var den gård af mine bedsteforældres husmandssted, var udstykket af det, vidste i hvert fald, at der brugte hun selv øl. Og jeg smagte det. Det var meget surt. Ja. Der var også ikke meget alkohol i det hjemmebrygge øl, men pur var det surt. Men du beskriver jo også lidt om sådan dagligdagen og hvad hedder det også, hvad de sådan gik og lavede og kvinderne også, der er sådan lige et par fine billeder. Eller nej, det her, det var nu lige det kan være, at vi lige skulle tage dem først. Du har nogle eksempler på nogle husmandssteder. Det er så i sort hvid. Jeg har jo taget et par farvebilleder med, vi har lånt af Ø-arkivet. Ja. Men her er der nogle af de her luftfotos. Ja, det er fra Åkersongen næsten alle sammen. Ja. Og er der nogen, du specielt har udvalgt her? Jamen, jeg har udvalgt dem for primært at vise de forskellige former for byggeskik, der var. Ja. Altså, hvis vi kigger på det her oppe, så har vi sådan et enlægget, gammelt lidt i bindingsværk. Altså, de oprindelige husmandssteder var i en længe. Ja. Og så havde, det var næsten ligesom helt tilbage i jernalderen og vikingetiden, at du havde dyren i den ene ende, og så boede du selv i den anden ende. Ikke? Og så var der en lo imellem. Ja. Så der var dog et skillerum. Ja. Og der har vi også sagt, det viser jeg så primært det her, fordi det er også sådan med fattigmandsbindingsværk, som jeg sagde, der var ikke nogen løsholdte. Altså der var kun de lodrette stolte ned. Og fordi jeg synes, der var nogle andre interessante. Det er gammelt. Ja. Rigtig gammel. Og så også for at vise perspektiverne i det, at man kan se udstykningerne, de ligger jo tæt. Der er det udstykket fra en gård, sandsynligvis nede på Kalbevejen, vi har gældt, hvor man udstykker Kalbegård, stor Kalbegård. Ja. Og så dernede har vi sådan en rigtig typisk et, hvor det har fra efter år 1900, hvor man har sådan en typisk vinkel ind, og så bygger man en yderligere vinkel på, fordi man pludselig får behov for det. Og til sidst kunne de jo blive rigtig store. Det her, det ligner jo næsten en gård. Jeg skulle også til at sige, det er jo svært at se forskel på, hvad der er en rigtig bondegård, og hvad der er et husmandssted, ikke? Ja, det er det. Men som jeg også skriver, du kan næsten altid se det på stuehusets længde eller størrelse. Ja. Fordi altid mindre hos husmændene end hos bønderne. Altid. Ja. Og der er kun én skorsten. Der er kun én. Der er ikke tre eller fire skorsten. Ja, der er der ikke. Og fire skorsten var jo det fine, kan man sige. Ja. Også herover. Det var ikke kun over. Det var det samme her. Altså, mine bedsteforældre har i hvert fald fortalt mig, hvad det der med skorstenene, det betød. Ja. Men man har jo alligevel været stolt af sit sted, og hvis de havde råd, så ville de jo gerne købe sådan et luftfoto, ikke? Ja, det, altså mine bedsteforældre fik også sådan et luftfoto. Det var fra midt, jeg har 56, tænker jeg, det har været fra. Og det hang jo på ærespladsen over Chatollet, eller Skatollet, som det hedder på Bornholmsk. Ja. Det hang derovre, og det min morfar, han kiggede sådan ære til op på det. Ja, det var faktisk i samme størrelse som det billede, der er lige bag dig der. Ja. Og man så ejendommen, og du kunne se haven, og du kunne se på nogle af Langeskovs marker. Det var et sensommerbillede, fordi der var ne. Han havde kun to køer dengang, for der var kun to køer på græs. Og så var der et stykke med... Hvor der var roer, var i gang med at grue op. Ikke? Ja. Og roeren var det værste af alt. Jeg har selv været med til at tønde roer og hakke roer. Ja. Det var værre end at grave kartofler op, og det var slemt. Ja. Ja. Men der var vel også, jeg tror også, du skriver, at så var der jo nogle husmænd, som så netop ikke kunne få nok økonomi i deres eget sted, som så var ude og hakke roer hos storbønderne. Ja, men det var gjort min egen mormor. Ja. Og hun gjorde det jo med, altså også med at tage roer op. Ja. Altså der havde man sådan en machete. Så jeg kan huske, at hun var nede at tage et sted ved Langeskov, hvor hun var nede at tage kålroer op, og så en for en. Ja. Men det der med tynde roer, det var bare de lange rækker der. Altså. Ja. Det var et kedeligt arbejde. Så nogle andre ting kunne man jo... Nu taler vi om, at man også nogle gange kaldte det for et to-hestebrug. Ja. Der har du så et billede her. Ja,
af to store af to jyder. Gode jyder. Det er, jeg må nok erkende, det er næppe en husmand, der sidder på den sagde der. Nej, det er nok en bonde. Det er nok en bonde. Ja, det må være, fordi husmændene havde selv så store heste. Ja. Altså deres selvbinder var tit også mindre. Ja. Fordi det skulle være sådan, at to fjordheste, som var den hesterace, man mest havde blandt husmænd, også fordi, at man kunne faktisk få tilskud til at købe nogle gennem de her forskellige indkøbsordninger. Så har man så specielt specialiseret sig i først nogle russiske heste, og senere blev det norske fjordheste. Dem er der jo stadigvæk mange af herovre. Ja, det er der. Men det er faktisk en gammel landbrugshest. Ja, sjovt. Og så har du så et billede her, som ikke er nøjagtigt dateret. Nej, det er midt i 60'erne. Hvis du nu prøver at kigge på hendes frisyr og på hans frisyr, han er lidt langhåret. Jeg tænkte, jeg så det, tænkte, det kunne faktisk godt være helt op i 70'erne, fordi jeg kunne forestille mig, at modens indtog derude har det måske heller ikke været så hurtigt. Fordi men det er ikke med kasserollefrisyr og smækbukser. Ja. Men de har fat i mælkejungerne, så der må være noget malkning. Jamen, det. Altså, jeg har også nogle andre billeder netop fra det arrangement, hvor jeg tror, de har været på sådan en markstalvandring. Ja. Og så har avisen været der. Ja. Og så har hun nu fået bladet, og så ville hun lige vise manden, mens han malker. Eller sørger for, det var jo en malkemaskine nemlig. Ja. Og så skal hun lige vise ham, at vi er med. Se her. Ja. Ja. Det er så et rigtigt billede der. Ja. Han ser også, men det er jo et rigtigt sigende billede om, hvordan det er derude på landet. Og det er faktisk mit yndlingsbillede. Ja, det er meget skønt. Meget skønt billede. Der er vi så temmelig mange år tidligere. Ja, det er vi. Der er vi vel helt tilbage i 20'erne. Måske i 10'erne. Det er lidt svært. Men det er med også på grund af brændekomfuret. Det er brændekomfuret, ja. Jeg har mange erindringer om det brændekomfur, der er virkelig. Ja. Det var jo simpelthen, det var jo selve alderet, husmorens alder, hvis man kan bruge det udtryk i en landhusholdning. Mm. Det var der, det hele det foregik omkring. Ja. Nu synes vi jo altid, at vi har så travlt alle sammen og sådan noget, men tænk, altså bare for at kunne lave et mindste smule mad, så skulle man jo først hugge sig nogle pinde og hente noget brænde og fyre op. Og det var mandens arbejde at sørge for, at det hele var der. Ja. Altså, det er ham, der også måtte både lave det store brænd, men også de der optændingspinde. De havde man så i en kasse ved siden af komfuret. Ja, store drenge kunne man vel også sætte til den slags. Kunne de godt. Ja, det kunne de godt, ja. Og så ud og pumpe vand. Ja, og det var sådan en god gammeldags vandpumpe også, Men nu, når vi taler om at malke, så kunne vi jo godt lige tale lidt om de her andelsbevægelser, hvor husmændene havde en stor del af æren, både for måske at oprette, men også for at drive det. Og du har jo så delt det op, så der er selvfølgelig det, som vi alle sammen kender, mejerierne og brugsforeningerne, andelsslagterierne, men der er også nogle andre. Ja, altså der er jo de større fællesskaber, der er de mindre fællesskaber, der er jo dem, der dækker hele øen, ikke? Det kunne være andelsvaskeriet, men det var det sidste, man jo lærte. Ja. Det var jo først op mod 1950. Og det kan jeg godt fortælle, at min mormor var glad for. Ja. Det var jo et kæmpe arbejde med store vask der. Ja, det og det skulle også foregå ud ved vandpumpen. Ja. Og det var og mørgryden og mørgryden og alt det der. Man rørte rundt i med den store slæv. Ja. Og der skulle også tændes op. Ja. Ja. Så det var hun glad for, at det kom. Ja. Og så selvfølgelig, det nævnte jeg også ikke, altså som du så også skrev, noget af det mest synlige landskabet, det er selvfølgelig korn, foderstoffer. Ja, de store siloer, der kom der i 60'erne, ja. Ja, dem vi senere kender som BAF-bygningen, men dengang hed du så ikke BAF. Nej, men pakhusene der betød meget, fordi det var der, du hentede de kraftfoder. Ja. Og hvis du havde noget korn i overskud, så blev det solgt. Altså, det var sådan ud hos mine bedsteforældre, der kom jo en lastbil med kraftfoder, både til kvæg og til de mange høns, de havde. Det var primært hønsene, de satte på ægene. Og så, hvis han havde noget korn, han ville sælge, så var det jo i sække. Det var jo sådan en 100 hektoliter, eller hvor meget det var. Og det fik de jo så med tilbage. Altså, og så havde de jo alle de der afregnings- og modregningssystemer. Altså i brugs med ægene var det jo kontrabogen, som jeg også skriver om. Og så havde de sikkert nogle andre afregningssystemer, tænker jeg, med foderstofshandlen. Ikke? Ja. Men nu nævnte du æg også, altså høns. Ja. Altså faktisk var der også andels ægge eksport. Ja, det var. Altså det kom, man fik jo heldigvis lokket dem herover. Først i Nexø og senere også i Rønne med ægpakkerierne. Men man kunne godt aflevere æggene på ægpakkerier, men de fleste af i hvert fald husmændene, de afleverede jo i den lokale brug. Det havde man jo altid gjort.
ligesom man jo også hentede sine foderstoffer igennem mange år i begyndelsen i brusen. I brusen, brusen ja. Var mellemhandleren ja. For sådan set på alle områder, også med frø, ja. Altså korn udsæd simpelthen, ikke? Jo. Ja. Og så kunne man jo så, og så fik man modregnet de ting der i kontrabogen. Så du handlede via kontrabogen. Ja. Og du kunne også hente det hos mejeriet. Altså, der kunne du også hente foder, og så blev det modregnet i dine mælkepenge. Så kom du med mælk, og så kunne du gå med... Ja, med noget med foderstof, noget, ja, ja. Kraftfoder, ja. Foderkager og den slags ting. Ja. Ja. Til kvæg. Ja. Og det var fordi, at det var det helt fantastiske. Det var meget hurtigt. Det fik jo en mejeriforening. Det fik man allerede i 1908 herovre på Bornholm, hvor alle mejerier var sluttet sammen. Og det betød sådan set, at det... Det nogle mejerier. Ja, det var så fantastisk til at gå ind i kvalitetsforøgelse. Ja, ja. De gjorde to rigtig mange initiativer for at sikre, at man jo havde en god mælkekvalitet. Ikke? Så man også dermed kunne lave en god afregning til leverandøren. Ikke? Ja. Og mange af husmændene selv jo fik jo en ekstra indkomst ved at køre mælk til mejeriet, og så køre fuldmælken eller skummemælken tilbage ja. Til der, hvor de havde hentet det, ikke? Så man kunne bruge det til fodring, især svinefodring, men også kalvefodring. Ja. Ja. Og hvad, det her, det var det første? Ja, det er det lille billede her. Ja. Ja. Og det var jo ham fra Nybro, som også var købmand og alt muligt andet. Han var husmandssøn. Han købte så Nybro og købte jo nogle ekstra hektar til det, og dyrkede det op til et meget stort brug. Og det var Laurits Kofod hed han. Det var ham, der sådan, så fik taget initiativ til det første mejeri herovre. Ja. Det er først i 80'erne. Og det er det, som jeg skriver om. Jeg er så vildt imponeret over, at man kunne rejse så mange mejerier på så kort tid. Ja. Det er helt vildt. Ja. Og jeg har jo prøvet at få fat i også nogle gamle bønder og husmænd. Jamen, hvor kom pengene fra? Ja. Det kan jeg ikke få noget svar på. Jeg kan få svar på, at med slagteriet, som så kom nogle få år efter, nemlig slutningen af 80'erne. Ja, det var vist noget med, at der var ikke nogen, der kunne skaffe pengene herover, fordi de var sådan lidt brugt på mejerierne, den kapital, ja, man havde. Ja. Så det var noget med, at Kirketerp, som jo boede på Lensgaard i Østerlars, det var ham, der tog initiativet til at rejse svinslagteriet, at han lånte dem hos nogle store uldhandlere og købmænd i Midtjylland. Okay. Ja. Den havde jeg ikke hørt før. Nej. Og det er det gode ved, når man skriver sådan en bog, fordi man får pludselig kommer folk med nogle, hen, ja, de kommer hen og siger, jamen er du ikke klar over, at... Nej, det har jeg ikke hørt, fordi man kan jo ikke vide det hele. Så på den måde har jeg fået noget respons, som jeg sådan set har uddybet nogle af de ting, som jeg har beskrevet, og det er jeg jo kun glad for. Og det er jo så i Persker her. Ja, det er Persker, og der har du Frysehuset. Som også var andels. Som også var andels. Ja. Og længere hen har du så Pakhuset, og så har du Brusen. Ja. Og det er det, som jeg også skriver en del om, det er det sted, kan du også se der. Der gik jernbanen jo. Man kan ligefrem se det helt lige der. Altså man her sørger man for, at jernbaneføringen blev i nærheden af de ting der. Ja. Så er man jo skal man sige, med fragt, både til og fra, så havde man sådan et centralt sted for det hele. Og dermed blev sådan set i de der stationsbyer, Brusen og de andre mejerier og det der, det blev sådan set det centrale del af de der små bysamfund. Ja. Og, blandt andet også i Lopæk, ikke? Jo, det er oppe i Humledal. Ja. Ja, der var ikke så meget der, men der var jo også en jernbane, det skal vi jo ikke glemme. Nej. Og så, det står der jo så i dag. Det står i dag med de der plastikkøer. Ja. Jeg tror faktisk, først kan jeg komme forbi, og så der er sluppet løs. Det er der jo tit i det område, men de der, de bliver stående, hvor de står. Ja. Det er virkelig central mejeri, fordi vi har ikke andre tilbage. Nej. Og der har vi jo ikke haft i mange år. Nej. Bornholm gik jo foran med hensyn til at rationalisere i andelsbevægelsen. Det må vi altså sige. Det gjorde vi. Ja. Og det tror jeg også meget handler om penge på en eller anden måde, men det ramte jo også mange andre. Der var, man talte jo decideret om mejerislagtning. Ja. Ja. Og det var, fordi husmændene var ikke tilfredse med, at man nedlagde så mange mejerier så hurtigt. I det hele taget troede husmændene mere på noget, der mere var organisk. Altså lad os nu se én ting ad gangen. Vi skal ikke nedlægge fem på én gang, for eksempel, på et år og så videre. Nej. Det kan jo også være svært i vore dage at få øje på, at nogle af de der kæmpe firmaer, at det rent faktisk stadig hedder, at det stadigvæk er andelsmejeri. Ja, fordi det er jo meget langt fra den enkelte... Men ikke herovre. Altså, vi har jo ikke mange mælkebønder, som vi kalder det tilbage, eller leverandører. Det er der jo ikke. Vel, fordi du ved, de er så store, dem der har mælkekøer i dag. Ja. Ikke? Så i reelt kan jo 4-5 af de kan jo sådan set forsyne hele øen med brus, altså med konsummælk i hvert fald. Ja, ikke? Og der lige... Den store nyhed er jo nu, at det eneste sted, hvor de producerer økologisk mælk til mejeriet, det er til salg.
Så, nå, så vi, det, er, vi, det er Ståle, det er Ståle Gård. Vi er Ståle Gård, så vi, der drikker økologisk mælk. Vi går jo og krydser fingre for, at, der er, at de nye ejere, de vil fortsætte. Ja. Fordi ellers er det slut med økologisk mælk fra Bornholm. Ja. Det ville jo være en katastrofe. Så skal en af de andre genoptage det, men der vil jo være en periode, inden det kan blive anerkendt som økologisk, hvor man så ikke... Så får vi jo gammel mælk, gammel økologisk mælk overfra. Det må vi ikke håbe. Nej, altså, og de, men de har gjort det godt. Altså, ja. Altså, det er også derfor, at de bornholmske bønder var ikke interesseret i, at det skulle overtages af Arla eller noget andet. Nej. Fordi han kan jo give dem deroppe mejeribestyrende en meget bedre afregning, end Arlas leverandører kan få. Ja. Ikke? Jamen, og så er de jo kendt for deres ost, jo ikke mindst. Men så godt ønske, der kunne sagtens være i Teo, som lavede nogle af de ting, de holdt jo op med at lave yoghurt og creme fraiche, alle gode der, ikke? Altså, men det kan jo være, det kommer. Har de også lavet før. Altså, vi har jo så mange andre små leverandører. Ja, nu kan vi se på Hallegårdsslagteren, der arbejder med kød af forskellige slags. Og, altså, det kan godt være, at der er nogen, der tænker, yes. Ligesom vi også ved at få gedeost og gedemælk og foreost. Og de udspringer vel på en eller anden måde også af nogle af de der steder. Det er jo også nogle, måske nogle overfart, som så har købt nogle af de der små landsteder. Ja, ja. Men det har det jo været i det, vi lige talte om med gede og for, er det jo tilfældet, det du siger. Det er nogen, der har købt nogle af de ting. Så har det lige tilpas jordareal til det i hvert fald. Kan komme i gang, og så kan det godt være, at de sidenhen ekspanderer. Det skal de selvfølgelig også have lov til den tid. Og det er også det, jeg siger, det er nogle af de ting, som man kan bruge det der til. Ja. Men generelt så synes jeg jo, at man har været meget dygtig til at bruge de gamle ting. Nu talte vi om mejerierne, nogle af dem med beboelse, nogle af dem med virksomheder. Ikke? Jo. Du kan jo se Christiania cykler der nord for Nykker. Det er jo det gamle mejeri også. Brodag, tror jeg det hed. Hvad der er om ude på Ibskervejen, det er, ikke? Det har jo været lidt af vejret, og i Rusker har det også været lidt af vejret, ikke? Men her er et par billeder, hvor der stadigvæk står kølehus og frysehus. Ja. Og hvad er det, du siger, hvordan brugte man dem dengang? Jamen, vi havde en reolmeter, tænker jeg, gang i to plan. Altså, det var bygget op som reol, i hvert fald del opæg. Det er jo det, jeg kender. Det er der ikke mere, så derfor kan ikke vise billeder af det. Der kørte vi så op, når vi havde slagtet hankyllinger. Vi kunne godt slagte 30 hankyllinger. Og det kan vi ikke kunne stå og koge suppe på alle 30 på én gang. Nej. Så derfor så havde vi dem bag på cyklen og foran på cyklen. Jeg ved ikke, og så cyklede meget min mormor derop. Og så lagde vi dem på de der hylder der. Jamen, vi havde en nøgle. Ja. Og så havde hver andelshaver sin egen nøgle. Ja. Og så... Jeg tror aldrig, jeg har aldrig hørt, om der skulle være nogle problemer med tyveri eller noget som helst fra hinanden. Så det var primært kød, vi brugte det til. Ja. Hun fik så, da de havde guldbryllup i 79, fik hun så en kummefryser faktisk af vores del af familien. Ja, det har været stort. Hvad skal jeg med den? Det havde jeg ikke brugt for. Nej. Og så var det, vi tænkte på, at der kunne hun ikke selv cykle mere, for hun havde noget med balancen. Ja. Og så tænkte vi, det kan godt være, at du ikke ved, at du skal bruge det, men det ved vi, at morfar han ved. Nu skal han ikke ligge og cykle i hele året rundt i alt slags vejr, når jeg har brug for noget kød hele til Lopæk. Der var i hvert fald nok godt 7-8 km til Lopæk derfra. Ja. Og de havde ingen bil? Nej, de fik aldrig bil. Nej. Det er til min mor, hvor stor sorg. Det skriver du også, at... alle sådan nogle moderne ting, det var, altså specielt hos husmændene, det blev jo ikke til så meget. Jamen, han ville det ikke. Nej. Det var hende, der tvang alle de der ting ned. Og altså, det der fine badeværelse, som jo sikkert kostede en halv bundgård, var jeg ved at sige, det blev sgu lige snart brugt. Han brugte også stadig dasse ud i gården, lige til han døde. Ja. Men det kan jo måske også være medvirkende til, fordi en af grundene til, at det så ligesom, at den indflydelse også faldt, det har jo også været, at ungdommen ikke blev der. Og det var jo det var meget, meget stor sorg mange steder, at børnene de ikke ville overtage det. Altså det der med jorden, det skrev jeg sådan om, det betød rigtig meget for de gamle husmænd, at man havde sit eget, og man havde sin egen hektar der omkring en. Det var stort på en eller anden måde, og det var ligesom det, der gav dem den identitet, selvfølelsen lige nøjagtigt, så man havde noget at have den i, fordi man havde jorden. Ja. Og så ville så sønnen ikke engang, og heller ikke svigersønnen, overtage det. Nej. Og du skriver så også om, altså selvfølgelig om husmandsforeningerne og deres betydning, men der var jo også både ungdomsarbejde, de var stærkt medvirkende til også, der blev bygget nogle skoler. Og, men der, det må jeg så bare opfordre til, at man selv læser, fordi vi har ikke tid til, og jeg ellers tænkte, at vi kunne nå at kigge. Du har en sjov optegnelse over, hvad man konkurrerede i ungdomsforeningerne. Ja. Det var ret kønsspecifikt, når man så musikken. Jo, men der er også en kæmpe forskel på, hvad kvinderne for eksempel skulle kunne
i 30'erne og så i 60'erne, hvor de konkurrerede i indianergryde. Så det er så fint. Så nu vil jeg sige tak for i dag, og tak fordi I så med her og fulgte med i Bøger på Øen. Vi vender selvfølgelig tilbage med flere spændende bøger her på Øens TV. Så følg med og gå ind på vores hjemmeside, Facebook-side, og så ligger alle programmerne på YouTube. Så tak for nu.